Jeg tror, jeg har fået brudt en masse grænser i forhold til, hvem man kan tillade at spørge, om man må tage et billede af. Personligt var jeg sådan helt grøn, og vidste nærmest ikke rigtig, hvordan man skulle håndtere et kamera. Fed fotografi handler måske i virkeligheden faktisk slet ikke om fotografi. Det handler om livet, om at gå ud i virkeligheden og opleve, hvordan den ændrer sig, når man fotograferer. Men jeg havde en virkelig fed oplevelse at komme ind til sådan en ældre dame, der gerne ville fortælle. Det synes jeg var en fed opgave. Kameraet er så den kødhakker, som vi putter os selv ned i. Og ud af det kommer der så fotografi. Jeg har også fået en masse med omkring, hvad man kan bruge fotografi til. Jeg har en masse projekter, jeg gerne vil have lavet, når jeg stopper her på højskolen. Med dig fra det her fag kommer du til at få på den ene side en helt grundlæggende fotografisk ballast, som måske, hvis du vil være fotograf, vil være den allervigtigste ballast at have med, nemlig at have fået født fotografiet i dig selv. Jo, så tror jeg, jeg vil tage med mig, at et kamera er virkelig et virkelig fedt redskab til at komme steder hen, man aldrig havde troet, man ville kunne komme hen, faktisk. Jeg lover, at alle vil komme afsted med en ny indsigt og et nyt redskab, som de aldrig vil lægge fra sig.